125.000 mennesker tager fejl. Ja, det kan det jo godt. Selvfølgelig kan det det. Men der er i hvert fald nogen, som har valgt at kigge i vores retning. Og det er vi jo selvfølgelig glade for. Og det er jo nok fordi, at det er, at vi træner på en lidt anden måde end de fleste andre. Og vi træner rent faktisk efter videnskaben. Vi er faktisk ved at lave videnskaben. Det er faktisk også, der også laver videnskaben. Og når vi siger det, så det er, at vi er med til at træne serotonin inde i hundene, som ikke er et afhængighedsskabende middel, sådan helt kogt ned. Ikke? Det er der jo selvfølgelig familier, der har set, og mennesker derude på Facebook og YouTube og Instagram, og hvor vi ellers er, og i vores online hundetræning. Det er vi selvfølgelig glade for, og det vil vi gerne fortsætte med, og vi vil gerne fortsætte det gode arbejde. Vi vil gerne takke jer derude, og alle jer, der er medlemmer, fordi at det er, at I har kigget i vores retning, fordi I har set, der er en anden måde at få en ustresset hund på. Der er en anden måde at få en familiehund, en rolig familiehund. Altså ikke nogen, der bare siger, at de laver en rolig familiehund, men nogen, der rent faktisk effektuerer at lave en rolig familiehund. Og dertil kan jeg sige, der bruger vi serotonin. Og så kan du selv finde ud af, hvor serotonin kommer. Du kan jo ikke finde det på vores hjemmeside. Så får man det der, der sidder her noget. Så får man sådan noget der. Lille Lulu. Så det er sådan, det er. Så tak fordi I er der. Vi er rigtig glade for jer. Og vi glæder os til at hjælpe jer fremadrettet.